Hej og velkommen til min video. Jeg hedder Sara, og i dag så skal jeg lave sådan en taste-test med den her Mentos. Ja. Det er skidt. Okay. En gul, jeg tror det er den her citron. Hvis I kan se den. En citron. Altså, jeg er bestemt den for otte ud af 10. 8 ud af 10, ja. Så jeg skal prøve den næste. Appelsin. Altså, den her appelsin. Appelsin smager også godt. Altså, jeg tror altså, jeg er bestemt den for 9 ud af 10. Så har vi jordbær. Og ved du, jeg elsker jordbær. Så jeg bedømmer den 10 ud af 10. Og det gør jeg. Så ses vi. Hej, folkens.